Det lyder meget godt. You make me wanna fly. Monster 821 on the wings. Sidder pisse godt på den, må jeg sige. Og jeg støder lidt imod udstødningen, kan jeg mærke, med fødderne. Hvis jeg sådan skal op og stå på tæerne, som man jo rigtig skal jo. Der er også et godt udsyn i spejlene, faktisk. Jeg kan godt se bagud. Jeg kan selvfølgelig godt se mine albuer, men ellers så ser jeg faktisk meget godt. Koblingen, kæft, den er jo bare let, den er. Det kan flytte sig. Den kører godt. Check. Ej, den kører... Ej, det er meget omdrejet af min venstre fod lige nu, kan jeg mærke, det er mange rystelser. Jeg vil sige, det er ikke poweren, den er ikke sådan... Jeg skal også dreje håndtaget meget, før at der kommer power på den. Den kører rigtig godt. Den kører rigtig godt, og den kører meget smooth sådan. Jeg vil faktisk sige, det er faktisk en rigtig god... Den er ikke så voldsom eller noget som helst. Hvad er vi så i? Så er vi i touring nu. Ej, det gider vi sgu ikke. Skift. Det ved jeg faktisk ikke, hvor man lige skifter det. Nå, men nu blinker vi den. Den lyder sgu meget godt. Den lyder meget godt. Den flytter sig. Woohoo! Den lyder godt. Og den går godt. Men den er ikke vild eller voldsom, som sådan en fuldblods Ducati her skal være. Den ligger godt på gassen. Den er rimelig mild og så videre. Den er ikke vild at køre på. Den er ikke gal. Den er ikke tosset. Men den ligger meget godt. Ja, det ligger rigtig godt. Ingen tvivl om det. Ingen tvivl om det. Der er også mange vibrationer i benene. Det er jo, som jeg sagde før, det er jo meget vant til med min ER6. Der er jo mange vibrationer i, men den er der flere vibrationer i. Jeg vil sige det sådan på den her måde, og hvis det her det skal være min konklusion, sådan, og nu har jeg ikke kørt vanvittigt langt, men det jeg tænker på den her, det er, at der er masser potentiale i motorcyklen. Jeg er sikker på, at du sagtens kan komme ned og skrave knæ på den her. Men motoren, den er god, og den er lækker, og den er fin, og den er smooth, men den er lidt kedelig at køre på. Den er ikke kedelig, det er også forkert ord at bruge, men den er bare ikke voldsom, som den er. Men det er også, det kan jeg godt lide, når noget er meget, meget voldsomt, hvis I forstår sådan en lille en. Men den går godt. Det gør den. Ingen tvivl om det. Men i forhold til Diablen, som jo er en 1200 motor, så er der ikke meget ryg i den her. Men den, jeg er sikker på, at den ligger pisse godt på vejen. Ingen tvivl om det. Og er nem at køre og alt muligt. Jeg vil ikke have noget med at have den her, men så vil jeg nok også... Jeg vil nok hurtigt blive træt af den, hvis man kigger på motoreffekten i den. Men den ligger plantet rundt i svingene. Og den går godt, du. Jeg troede lige. Prut, sådan lige der. Bum. Ej, jeg synes faktisk, det er en rigtig lækker motorcykel her
lidt tidskørsel på den her. Den virker lækker, og man kan dæmme godt nok krænge rundt, som man nu vil, ikke? Og motoren er smooth og lækker og lige til. Og jeg er virkelig faktisk rigtig tryg ved den her motorcykel her. Den går jævnt godt, den her, det vil jeg sige. Men den er ikke vild og voldsom overhovedet. Den er meget sådan tam. Det er puss in boots, det her, tror jeg. Det er ikke sådan, den kommer bag på dig og botfucker dig lige pludselig. Den virker virkelig smooth. Det er en meget harmonisk maskine, det synes jeg, det er. Den passer godt til kræfterne og størrelsen af den. Jeg vil ikke have noget mod at eje den her, men jeg vil måske heller ikke få samme kick ud af den, tænker jeg. Det minder på mange måder, synes jeg, lidt om... Altså, bortset fra momentet er et andet sted i rækken, så kommer momentet ikke så voldsomt, som man måske skulle forestille sig, det gjorde på en Ducati, og som det gør på nogen. Men den er well-balanced machine, tror jeg, vi kalder den. Men altså, så er lige den her med, hvis man sætter fodhvilerne op på... sætter fodballerne op på fodhvilerne, så skraver man lidt imod eller andet. Jeg kan ikke lige komme til at se, hvad det er. Men hatten af, det er en fantastisk maskine. Ingen tvivl om det. Ingen tvivl om det. Fed, harmonisk maskine. Lidt kedelig. Hvad? Smooth motor, men ikke voldsom. Ikke sjov. Var det det? Nej, den tror jeg ikke. Den er styret lidt anderledes, tror jeg.